Can't buy me love. Velkommen til Bernstorff Minde. Det er i dag 4. dag her på Bernstorff Minde. I går havde vi premiere på musicalen for pensionister, og i dag skal vi have 2 forestillinger. En for efterskoler og en for kommende elever. Og vi vil nu gå ud og se, hvordan folk de øver, og hvad de ellers laver. Buy you diamond ring, my friend, if that makes you feel alright. I'll get you anything, my friend, if it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money. Ja. Fodbold, fokus. Ja. Spring fokus. High five. Ja. Ikke så meget spring, som jeg vil håbe. Lidt for meget fodbold. Vi har været i Ollerup og springe. I Ollerup Springcenter. Vi har sørget for, at der kommer folk til den her musical. Vi kommer. Så kommer alle. Ja. Ole Frank kommer. Med skolen nede på jorden skal vi have. Nu. Jarl han var så høj i køkkenet. Ja. At, han er ikke høj normalt. Nej, det var i køkkenet. Ja. Og så køkkendamerne, de blev bange for, at han fik ondt i ryggen. Jeg skulle bukke sig ned sådan. Han laver fisk, ikke? Så de stillede en kasse på bordet, og stillede skærbrætter ovenpå, så han ikke fik ondt i ryggen. Fucking fedt. Det var fucking fedt. Ja. Og så vi laver pebernødder, det er de bedste pebernødder. Ja. Nogle af dem er gode. De andre er sådan lidt. Jeg vil ikke spise dem. Dem med mel på skal I spise. No. Dem har han lavet. Nå, jamen, jeg har faktisk noget sladder. Ja. Jeg ved godt, Benjamin og Nana, ikke også? Hot shit right there. Klarer vi så op i aften. Hey, hvad skal I med det der egentlig? Læg det ud på nettet. Nice. Det hele? Rockstar. Yeah! High five. Really high. Yeah. YouTube. Rockstar. Okay. Facebook. Vi kan også se os i bagfra. Det burde det næsten. Damn. Damn, whoopty. Musical-ugen? Ja. Jeg ser ikke så meget til det. Jeg har ikke set en skid til musical-ugen. Men jeg hører hele tiden alt muligt. Og der er nogen slader om. To give what I got, I'll give to you. I don't care too much for money. Money can't buy me love. Nu var der premiere i går. Hvordan gik det? Det gik fint, så lidt nervøs, som man plejer at være med mig. Så... Men jeg kom til at... Jeg kunne ikke helt holde masten, da jeg var på scenen, så... Jeg spillede militær og læge, så... Det er fint, så skal man ikke tænke på så meget, og jeg er i hvert fald glad for, at jeg ikke synger. I er klar til at lave 2 mere opvisninger i dag? Det er det. Tag klar, og spændt på, hvordan det bliver, altså, fordi der er nogen, der er ikke helt med sangene, kan man høre, og nogle mikrofoner virker jo ikke helt, som de skal, eller hvad det nu end hedder. Men det skal nok gå godt, det ved jeg. Can't buy me love. Jamen, jeg har svømmet. Hvad har I lavet i svømning? Vi har sådan svømmet og løbet og Vi er på pressen, når vi laver video. Og det er så det, vi laver nu. Og så lægger vi dem på nettet. musical.bernsmedia.dk. Du har fået en ny værelseskammerat her for nylig. Ja. En af de nye elever. Hvordan har du det med hende? Rigtig godt. Jeg er rigtig glad for hende. Også selvom hun var der. Er det svært at være ny på skolen? Man skal lige vende sig til det, men altså, det bliver bedre og bedre for hver dag. Okay. Og så har jeg jo hende her. I dag skal vi lave forestilling for de der nye og gamle elever. Need no diamond rings and I'll be satisfied. Tell me that you want the kind of thing the money just can't buy. I don't care too much for money. Money can't buy me love. Jeg har sat scenen op og hjulpet til med at se stole ud af alt det der. Så Har det været sjovt? det var hyggeligt. Ja. Vi kan scenen op, vi har sat tæpper op og Ja. sat frem og ja, sørg for det rent og lagt tæpper ud og ja, lidt af hver. Så er vi her igen. Godt alle sammen. Hvad er der noget, I gerne vil sige? Rockstar. Rockstar shit.
Vi bliver berømt! Ved I overhovedet, hvad musicalen handler om? Har I sådan snakket noget? Musical? Musical? Hvad er det? Ser det ikke altid sådan noget? Musik! Jeg tror, det var jul. Vi har ligesom lavet musicalen, os tre. Det er også vist godt. Vi er musical. Vi er. Hej mor! Hej mor! Hej, jeg bliver berømt. Jeg kommer i tv. I'm famous. Nette. Famous B. Altså har I fået det der med, at vi er musicalen? Ja, vi har ligesom lavet musicalen. Help. Ja, altså vi er Help, det er de 4. Jeg glæder mig fandme til Det er de pensionister, 4 bogstaver for Benjamin, Kim og mig. Wow!